Hej alle sammen. Jeg vil i hvert fald markere, at det her er episode 1. Det kommer til at foregå, at jeg er i det her område og prøver at tjene penge med at rende rundt og snakke dyr. Som I ved i kanaltraileren, at der kommer en masse, så jeg siger, at det her det er episode 1. Jeg ved ikke lige, hvad den skal kaldes, men det finder jeg ud af, når den bliver lagt ud. Men jeg kalder spillet Vest, men det hedder noget andet. Jeg skal nok skrive navnet nede i beskrivelsen. Så jeg tænker på, at jeg begynder at gå i gang. Så skal jeg bare lige der. Jeg er lidt mere eller mindre glad med at varme kød, hvis jeg ikke kan, så er jeg lidt ældre. Det kan jeg ikke, så må jeg nøjes uden. Men så render jeg bare rundt, og det er ikke engang den der, jeg vil bruge. Den der. Den er lidt bedre til, når det er, at jeg skal jage om natten. Den kan nemmere gøre. Den har en næse, der lyser. Så det gør det lidt nemmere at finde ud af, hvor man befinder sig. Det er en rimelig stor server. Ikke lige. Ja, okay, der mangler jæger. Nå. Så jeg kan vide, hvad der ellers lige kan findes. Hvis der er mange, der render rundt og jæger dem, og der, så ved jeg ikke, hvor de kan befinde sig. Men dem der, som jeg prøver at tjene penge på lige nu. Det er første episode, som der kommer til at gå ud på, og måske også episode 2. Nej, han har lavet et stykke kød hver til mig. Det har jeg rigtig glad af i går. Han er dem, det er fint. Og derfor. Nå, jo. Ja, just, jeg skal lige... I hvert fald har jeg fået den mest værdifulde. Så. Jeg tænker, det er fint. Men jeg slapper meget af, når jeg bevæger mig rundt her i det her område, fordi det er det område, jeg kender bedst. Så lige nu render jeg rundt og prøver at have hvor meget jeg lige kan komme op og tjene. Lige en smule. Men jeg ved i hvert fald, at der er mange folk i det her område. Der var den. Så tjente jeg i hvert fald lidt mere der. Nu er der ved at være nat, så nu er det lidt svært for mig at mærke, hvor det befinder sig. Det er så ekstra spons, når man ved, hvor mange der er, der render rundt og også jager. Se, nu der hvor den her snæse er rar her. Og
ved ikke, hvordan den kunne gøre det så hurtigt. Men jeg vil stadig gerne rende efter den. Nej, seriøst, det der ting. Nej. Hvor er jeg uheldig. Nå, den får jeg ikke fat i. Jeg giver den et sidste forsøg. Der. Det er bare... Det er ofte, hvor jeg kan se, hvor... Nej, det får jeg bare ikke fat i, og så... Giver jeg den et aller sidste. Inden jeg bare lader den bare ligge og... trist over det. Men jeg ved tilfældigvis, at der kan være et eller andet herovre i cirka. Hvis ikke den allerede er dræbt. Eller andet, det tror jeg. Og så går jeg herop. Er der en, der ligger her? Eller? Det er der. Jeg er ikke særlig god til at ramme på de her. Så. Kan du ikke bare stå stille, Tingest? Nej, Tingest, det skal du ikke. Så. Det er mere den rigtige vej. Så skal du bare blive ramt. Nej, ikke derovre. Nej. Ja, det er. Den er glad for løb. Den er træls. Og nu er jeg også bare uheldig igen. Men ja, det er sådan forskellige længden på optagelser, hvor meget jeg lige overgår. Men jeg synes, hvorfor kan jeg ikke ramme? Jeg kan ikke helt se dens krop eller noget som helst, så jeg kan ikke rigtig se, hvor jeg skal ramme på den. Sådan der, så fik jeg den. Jeg vil ikke engang tænke på, hvor mange skud. Det er sådan, at det vil tog mig for at få den. Altså, jeg jagtede den hele området igennem. Det ser ikke ud, så jeg kan finde nogen. Går bare tilbage og sætter. Og der er det ikke en fuld taske, men i stedet trælsøren, hvis jeg døde med det. Hvis jeg bare gik hen og solgte det. Men jeg bruger mig bare ikke om, når der er det her nathalløj, for så kan jeg ikke rigtig se noget. Så har jeg ikke rigtig en idé om. Der var den mindste sådan, at den var til at ramme. Pinden sidder fast. Men jeg har bare ikke rigtig nogen idé om, hvor den befinder sig. Snart der vil jeg være mere lyst til, at det er lidt nemmere for mig at kunne holde øje med. Nej. Prøv bare ikke hurtigt fra nu af, for ellers så løber den alt for meget, så kan jeg ikke rigtig gøre noget ved den. Men
Jeg har en lille slat værdi på mig lige nu. Så det er meget fint. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor jeg befinder mig. Det er mørkt. Og det der, det er en ulempe med, at jeg skal ikke tro på den, for ellers så ved jeg, at den der fejlting skal ske. Men jeg tænker på at se, om jeg kan tjene den, for det vel 2.000 på den her ene episode. På første episode, fordi ja. Nogen siger, at det kan tage 4 minutter om at tjene 2.000, altså nej. Det kan det så absolut ikke. Fordi så skal man være fuldstændig erfaren, og det er bare alt for svært. Kan man ikke. Ikke som hvis man ikke rammer alle sine skud, eller heller ikke er alene, eller et eller andet. Bare en lille ting, der er forkert. Så går du lige ned med 1000 mønter. Ikke mønter, men penge. Nej, kroner. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg skal kalde det, så fra nu af kalder jeg bare kroner. Så går man lige ned med 1000 i værdi på sig, fordi at så vil det tage 10 gange længere at få en, og lige nu er der 3 der jæger, så det er også meget forstyrrende. Jeg synes så har frister ham der meget til at plukke. Men jeg ved, hvis jeg gør det, så ved jeg, at han har en ven et eller andet sted, der bare aim på, så men han er ikke sådan, der er helt almindeligt. Jeg ved ikke engang vide den mængde penge, han har på sig. Så det gør jeg lige. Det kan måske lige hjælpe med indtjeningen. Jeg er åndsbøllet til at redde lige nu. Nå, men der er hest. Selvfølgelig skulle det også være dag, hvor jeg tænkte på at gøre det. Så nu ser jeg, om jeg kan afskaffe hans hoved. Og så snuppe hans seng, bare fordi at han sidder alligevel ikke og sidder med skærmen, så ja. Så hvorfor ikke? Han frister alligevel så meget. Nej, du taler til mig, Valter, når du er sød. Det er med en undulat. Ved du hvad, du må da gerne komme ud til mig. Sådan der. Så kan han lige få lov at komme ud til mig. Han har ikke bevæget sig. Så er det bare en skud i panden. Og tak for ting. Altså, det var ikke mere svært. Man kan ikke rigtig noget at gøre noget ved det, fordi han har mere eller mindre egentlig bare stået i et stykke tid uden at gøre noget som helst. Og så siger jeg bare tak for pengene. Og jeg så kan jeg lige rende over for solgt. Det er ikke rigtig anden grund til, at jeg gjorde det, fordi så er jeg sikker på, at jeg har tjent lidt. Så det går indtil videre meget fint. Ja, det er sådan, at står man bare sådan stille i en stykke tid, så er det fint. Du sidder ikke ved skærmen. Pluk. Mere simpelt kunne fedt ikke være. Og for at være helt ærlig, kunne jeg være rundt og se, om jeg kunne på den måde ham herover, som jeg ved, jeg er, fordi nu har de gjort det i så lang tid. Og
Typisk. Men så fik jeg givet ham sådan en skrækscenarie. Men ja. Han er i hvert fald pissesur. Jeg er ikke særlig god til det her at køre røver, halløj, men jeg ved i hvert fald, at jeg er nogenlunde til at give folk et rimelig stort form for skrækscenarie. For hvad andre folk kan finde på. Jeg skal yde ham i et par gange hovedet, en af dem. Indtil han har tænkt sig at samle det. Eller havde han ikke noget på sig helt ærligt? Det tror jeg egentlig ikke, han havde. Han lignede ikke engang, han havde noget. Men det kunne jo være. I hvert fald en, der er pisse sur. Bare fordi jeg ved udmærket, at du var dumt at gøre, mand. Jeg kan lave en bare fordi ting, så gør jeg det også. Når jeg tjener sådan 4-5.000, og det tænker jeg godt, jeg kunne tillade mig. Men jeg har valgt det. Jeg har. Men jeg vil i hvert fald sige, at det er egentlig ikke det, jeg gør mest. Men nu så jeg lige en grund til at kunne gøre det. Og så bare for at kunne klappe lidt folk. Jeg ved, at folk er pisse sure på mig. Bogreol ligger der. Der er en specifikt bogreol, jeg kigger efter. Det er faktisk præcis den her. Så hvis jeg lige... Nå, det var også det, jeg havde fortjent. Han er bare en, der er ikke sød. Jeg havde også klappet til 5 eller 4, 6 folk eller noget. Men ja. Den tog mig der, så kom jeg derop. Ja, det var den nærmeste fængsel. Jeg har valgt dig. Hey. Men der var også en måde at komme af med det på. Jeg kan i hvert fald sige, at jeg er egentlig ikke en engel herinde. Så. Bare, siger han. Eller. Nej, han snakker til mig. Jeg kan ikke godt høre det. Ja, du er sød, Valter. Det er min lille undulat. Jeg er glad for, at jeg slap for den store straf. Men jeg vil egentlig mere eller mindre sige, at det var det. Så jeg tænker jeg, at jeg jeg vil i hvert fald sige tak for i dag. Og hej hej.